Hej Per. Hej Jens. Og hej til alle jer, der kigger med. I dag Hej skal vi sammen. kigge på Snapshot 16W39, I guess. Jeg gætter på, at vi er hun Jo. 39. Jo, det er rigtigt nok. Som er det første feature snapshot til 1.11. Det vil sige, vi har haft 1.11 snapshots, men Per og jeg har ikke kigget på dem, fordi der ikke været noget i dem. Andet end Nej. bugfixes. Nej. Så, men der er masser af nye spændende ting i dem her. Ja. Så lad os komme over og tage et kig på dem, fordi jeg har brugt lang tid på at forberede det. Ja, og Jensen skal vise mig alt det der, han har lavet, og jeg har taget en masse mad på mig. Så må vi se, hvad der er sket i det her snapshot her. Præcis. Og det første, vi kan starte med, det er Zombie Villagers. De ja. Har fået deres egen lyd. Au, og de slår mig også. Ja, okay, jeg skruer lige op for min lyd her. Ja. Ja, man kan, ja, den har fået en ny lyd. Den minder rigtig meget om zombie-lyden, men der er nogle små ændringer i den. Jeg føler, den er lidt lysere også. Ja, lige præcis det ord, jeg lidt efter. Tak, Per. Ja. Ja. Ja, lad os komme væk fra ham der. Og så over til de spyttende lamaer her. Fordi der er kommet lamaer. Af alle dyr, de kunne tilføje, så lige lamaer. Var det ikke noget med, at de holdt en afstemning jo, om det? Jeb lavede en afstemning. Hvis jeg er rigtig, rigtig god, så har jeg smidt et billede af det op her. Og det har jeg også. Men det har vi sikkert glemt alligevel. Nå. men Jeb, han lavede en afstemning på Twitter om, hvad hedder det, om det skulle være den her, eller jeg kan faktisk ikke huske, hvad det andet var, men et dyr, et eller andet får, ja, en alpaka eller sådan noget, for helvede, hvor det regner. Det regner også bare konstant her. Ja, det gør det også. Og der var det lamaer, der vandt, så lamaer er blevet tilføjet. De larmer, synes, nice. Og de spytter. Hvis du angriber dem, så spytter de på dig. Skal jeg prøve? Ja, prøv. Eller skal vi lige prøve at ride på en først? Okay, prøv lige at ride på en. Du har allerede. Har vi ikke tændet en? Jeg kan ikke huske, hvilken en det var. Jeg tror, det var en hvid. Ja, det var en hvid. Det var ikke den her. Det var den her. Prøv at se, så har vi karpet på. Ja. Som sadel skal du ikke bruge en speciel sadel. Du skal bare bruge et helt almindeligt stykke karpet. Og du kan bruge alle forskellige farver karpet. Og så vidt jeg husker, har hver karpet sit eget mønster. Ja. Det ser sådan ud. Som I kan se, findes de i forskellige farver. Og lamaer kan ikke lide skeletter. Og de elsker at spytte på ulve. Så lad være med at have ulve i nærheden af lamaer. Lamaer også eller lamaer er en god ting, hvis du skal beskytte dig selv mod ulve. Fordi de er lidt spyt på dem. Og jeg har ikke rigtig kunne formå at demonstrere det. Vi kan godt prøve at smide en ulve derind, hvis jeg kan huske. Jeg kunne også bare prøve at slå en. Det kunne du også. Så kan jeg slå en ulve løs bagefter. Prøv at tæve en. Jeg slår ham her fyren, okay? Ja. Se, nu skulle han gerne begynde at spytte på dig. Ja, det gør han. Hvor meget skader det? Er det skader en halv? Det er alligevel... Okay, men ja, de spytter på ting, og det gør de også ved ulve. Hvis man spawner en ulve, ulven vil også forsøge at løbe væk. Det kan den ikke lige nu. Ja, prøv at se. Det er ikke altid, de er lige gode til at fatte, at der er en ulve. Ej, nu skal vi... Og så igen, det er i snapshot, så der er stadig bugs og sådan jeg lidt. Jeg vil sige, der er en del bugs. Nu begynder de. Og så begynder de at angribe sig selv, og så slår de hinanden ihjel. Så lad os komme væk fra dem. Det er sådan. Jeg kan ikke klare det. Derovre bagved skal I lige... Don't mind det sakke, der har haft gang i ting. Det her, det kommer vi til. Og her har vi så det næste, vi skal kigge på. Fordi der er nok en del af jer, der også har spillet Pocket Edition. Det kunne jeg næsten forestille mig. Pocket Edition er by far det mest hintede version af Minecraft. Og hvis I ved bare lidt om det, så er der kommet den her blog Observer. Fordi Mojang ikke kan kopiere den præcise effekt, Redstone har på PC ned til Pocket Edition. Og som nu bliver det en lille smule teknisk, ud til det punkt, hvor jeg ikke helt er med på, hvad fanden det egentlig er. Men der er jo det, der hedder en bot i Minecraft. Ja. Block Update Detector. Ja. Det kan være, Per han kan forklare det bedre, end jeg kan. Ja, men altså, man kan sige, basically, når der er, at den her, den gror, eller når, for eksempel, hvis den her, den gror, vi kan også, og når den bliver smadret, så kommer der en block update. Det vil sige, blokken den bliver fjernet, der bliver placeret en blok, noget af den stil, hvis nu der bliver skubbet en blok derhen, sådan til bare, at blokken forsvinder, eller hvad kan man sige, forsvinder eller bliver sat, tænker jeg. Ja. Noget af den stil. Og skal jeg prøve at smadre den, eller hvad? Ja, prøv du bare at smadre den, og så kigger vi på den der. Jeg prøver bare at smadre. Og se, det er så, når der er det, der hedder en block update foran den der, så udsender den en lille redstone signal, hvis der er, eller her bagved. Det kan du så linke op til noget. Okay, Per, det larmer rigtig meget. Okay, jeg stopper nu. Jeg skal skrue ned for nogle ting her. Til sounds. Jeg skruer lige lidt ned her.
de der lamaer, de har bare slået hinanden ihjel. Der er sådan to tilbage. Nej, ja, det ulden er stadig derovre. Ja, ja. Nå, hvad hedder det? Men ja, den kan bruges til at udsende redstone-signaler, hvis nu du for eksempel detekter, der er en blog-update. Voldsomt effektiv i for eksempel Melon Farms. Ja. Ja, i for eksempel Melon Farms. I det her tilfælde var det bare lige det første og det bedste, jeg gjorde. Don't bite min command block, den er bare lige til, hvis vi skulle have dem til at gro rigtig hurtigt igen. Yep. Herovre har vi det næste. Nemlig, altså, jeg går ud fra stort set, jer alle sammen kender Shulgun, eller har hørt om den nye mob, der blev tilføjet i en, der de skyder, eller de spytter stadigvæk på dig, de der fucking lamaer. Nej, de skyder på den der nede. Ej, er det en ven? Det er vinderen, det er min! Ja, der var bare en, der var ved at ramme dig heroppe. Nå, det var vi sidetracker her. Ja. Basically, shulkers, de fås nu blandt andet i alle farver. Jeg kan ikke de der fucking syntaxes til at spawne dem med entity tags og sådan noget. Og når de så dør nu, så dropper de den der ting, hvis vi lige finder den her egentlig til dig også, Per. Her er der en shulker shell. Tag den. Det der hedder en shulker shell, dropper den, når den dør. Dem kan du bruge sådan her. To af dem, eller en over, en under en kiste. Og så får du simpelthen sådan en her, en shulker box. Jeg kan lige prøve at gøre det her, whoops, shulker box, og så får man sådan en her. Og hvad er der med dem? Det er en kiste, basically. Men det er en speciel kiste, fordi Per, den her over, prøv at smadre det. Ja. Jeg har ikke nogen pickaxe. Nå, hang on. Vi venter. Sådan der. Prøv at smadre den. I kan alle sammen se, der ligger en masse dej i. Oh, det prøv så vi ikke. Se, jo, jeg, nej, det så vi ikke, men så prøv bare at sætte den igen. Okay, jeg prøver lige at lægge noget kød ind i os. Der er sgu da en masse dej nu. Okay. Ja, i den her. Der er en masse dej. Og så tager jeg den op her. Hvor kan vi sætte den? Vi kan sætte den her over ved blokdetektoren. Bum. Gør det. Og så jeg kan ikke åbne den, når du er inde i den. Nå, men den beholder sådan set alle sine items. Selvom du smadrer den og flytter den rundt. Du kan ikke komme shulker boxes ind i en shulker box, desværre. Ej, vel, kan man ikke? Det kan man ikke. Åh. Fordi det havde, og jeg kan godt forstå, hvorfor. Ja, det basically uendelig storage ind i en fucking kiste. Det ville være lidt OP. Men det er en voldsom fantastisk ting til at flytte rigtig mange ting rigtig hurtigt. Du kan, altså, storage systemer har jo lige pludselig fået en helt ny blok, de kan lege med. Præcis. Og efter sigende så skulle det være sådan en form for backpack ting, ikke? Ja. Det var, hvad Jeb sagde til Minecon, at det var inspireret af mange af de der backpack mods. Og det er også rart, fordi det er en god måde at have forskellige ting på. Altså, og som I kan se, der er altså en grund til det der, ja, meloner. Der er en grund til det der dye, det ligger hernede i. Du kan farve en shulker box i en hvilken som helst af Minecrafts farver. Bare ved at crafte den sammen med et crafting table. Nej, crafte den sammen med dye ind i crafting table. Og du kan sætte dem på både på siden og på hovedet og whatever. Alle steder. Ja. Og så har Sarge fundet ud af dem, at de er gode at bruge i parkour. Det kan være, at man ser det på hans kanal på et tidspunkt. Jeg tvivler, men nå. Okay, nå ja, observeren, det glemte jeg lige, fordi den har sat herover. Men her er crafting recipeen på en observer. Så basically bare 6 stykker cobblestone, 2 stykker redstone og 1 stykke quartz. Ja, okay. Så det er, ikke, det er jo ikke slemt. Så har vi det næste, hvor vi to vil lige gøre sådan her. Nå, for wow. Vi har nu... er nu kommet til en village, der ligger rigtig langt væk fra der, hvor vi var før. Per, okay. I den der kiste, der ligger der nogle ting til dig, som du lige tager. Du tager en kompas, og du tager en masse kompas og en masse emeralds. Yes. Og så har vi en cartographer her, som er en ny librarian type. Jeg har på forhånd allerede låst det hele op. For der er nemlig kommet to nye maps, som du kun kan få her igennem. Et Ocean Explorer map og et Woodland Explorer map. Og Per, kan du ikke købe en af hver? Jo, nu skal vi lige se. Der var MC, der var den der... Det var et Ocean Explorer, ikke? Ja, og så købte Woodland en der. Og en Woodland Explorer. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at købe den? Emerald allerede. Nå ja, jeg skal faktisk bruge en flere. Jamen, jeg har sådan to stacks der. Bum. Ja, jeg tog bare kun den ene. Nå, lad os se. Det var Woodland her. Bum. Sådan. Så har jeg en af hver. Tre af hver, rent faktisk. Okay, kan du ikke smide den til mig, så kan jeg skal ligesom ikke kopiere dem. Nej, ja, ja, det er okay, fint. Jeg har over en stack af dem nu. Du har dem også. Ja, jeg okay, har... det her det er nogle helt nye, specielle map. Du har ikke nogen, eller hvad? Jo, jeg har. Godt. Det er bare... Okay, se, Ocean Explorer mappet er et map, der viser dig til et ocean monument. Et ocean monument. I ved, stedet, hvor der er Guardians under vandet. Mm.
Og det fungerer sådan, at det er et random sted i Minecraft. Det er, så det kan være langt væk eller ikke særlig langt væk. Og måden du finder ud af det på er ved at se på den lille prik op i et af hjørnerne og se, hvor du er i forhold til den. Hvis det er en lille bitte prik, så er du rigtig langt væk. Hvis det er en stor prik, så er du i nærheden. I det her tilfælde, der er begge vores maps rigtig, rigtig langt væk. Men jeg gætter på, at Woodland Explorer-mappet får vi udforsket lige om lidt. Ja, okay. Fordi jeg skal lige... Det kunne være, at vi lige skulle sætte Game Rule Keep Inventory 2 til. Fordi nu slår jeg også lige ihjel her, Per. Nej! Så slår mig selv ihjel her, og så gør vi lige... Throwback til en chance. Til Kasper. Ja, totalt. Sådan der. Kom tilbage til mig, Kasper. Jeg er tilbage. Yes. Så gør vi nemlig lige noget andet. Det er det, at vi går herop, og så teleporterer vi. Og du skal lige være i game mode 0 for 1, fordi er... du dør, hvis du ikke er i game mode 1 nu. Okay. For du falder ned ret højt opfra. Ja, okay, det kan jeg godt se. Okay, vi har så fundet et andet mansion. Fordi det dem her, de gør, det er, at det viser til en mansion. Jeg vil råde dig til at være i game mode 1 her, Per, for ellers bliver du også slagtet. Ja, det er jeg også. Lad os se, om vi kan finde indgangen. Okay, det kan også være, at vi først lige skal forklare, hvad det her det er. Det er en meget stor bygning, som er, hvad hedder det, en mansion, jeg har fundet engang. Er det? Ja, den er i... her nede. Og der, okay. Det er en mansion, en ny form for tempel, som har nogle nye mobs og noget i sig. Generelt, lad være med at gå herind med vinter. Prøv lige at komme her, vi tager lige nogle night vision potions. Og det kan vi også, jeg havde bare tænkt mig at sætte fakler. Nå, men der er bare så mørkt herinde i forvejen, man kan lidt ikke se noget. Hvor fuck er night vision? Jeg kan aldrig finde det. Kender I det? Der er alt for mange potions i Minecraft, og de er sorteret på sådan en dum måde. Night vision. Per. Night vision. Tak. Godt, så kan vi se noget igen. Det her, det er, ja, som sagt, et nyt tempel, et nyt sted i Minecraft. De er rigtig sjældne. Og, en ny form for dungeon, ja. Ja, en ny form for dungeon. De er rigtig sjældne, og de er meget store. De er sprængfyldte med mobs, derfor jeg sagde, at Per han skulle gå i game mode 1, fordi du... Som Jeb sagde til Minecon, du dør literally, hvis det er. Se, her har vi en illager. En er hvad for en? Som han kalder dem. En illager. En villager uden V. Ja. Hvis vi lige... Vi giver lige op her. Vi tager lige nogle buff diamond swords og noget armor noget. Kan vi ikke lige gøre det? Okay. Bare lige fordi, så kan vi se, at de er rent faktisk ikke venlige, dem der. De vil rent faktisk meget, meget gerne skrive. Skal vi være... Som vi siger, skal være i game mode 0? Ja, du skal være game mode 0, eller så vil de ikke angribe dig. Jeg skal nok gøre det. Hvis jeg lige kan finde ud af det her game... Se, han begynder at angribe mig. Det gør de faktisk begge to med ønser. Ja. De dropper emeralder, når de dør. Ja, det gjorde den ene af dem i hvert fald. Ja. Så, vi er lige tilbage igen. Vi skulle lige have nogle potions og noget, så vi lige givet op her. Der var en der. Skal jeg holde øje her bagved. Og vi fik en emerald. Yay, de dropper nemlig emeralds. Oh fuck, hvad er det her inden? Det ligner et fængsel af en art. Det har jeg ikke engang set. Det har jeg heller ikke. Okay, og hvad er der herinde? Oh fuck. Der er nogle carpets og der sådan er, lidt. Jeg tror det er meningen, det skal være et fængsel af en art. Jamen, celler, det tror jeg. Fordi der er carpets og cauldrons. Her er en illager okay. Mere. Hvor er du hen? Jeg er lige herude. Nå, der, okay, ja. Og som I kan se, så er det faktisk sygt stort. Det er gigantisk, det herinde, det går ud for bare. Og der er kister herinde. Ja, ja, der er loot herinde. Hvor er du henne nu? Du er der. Det her, det er selvfølgelig bare normalt zombie. Som igen har fået den nye sounds. Nej, det er villager zombies. Ja, er det ikke dem, der har fået den nye sounds, eller? Jo. Der er altså ikke noget i dem der. Nej, det er der ikke. Der er loot herinde. Det vil faktisk være en rigtig god starterbase, hvis man får det. Ja, hvis du kan få den clearet ret hurtigt. Oi. Wow. Wow. Illager hovedet der. Ej, det er sejt. Pas på bag dig. Ja. Skal vi lige tjekke, om der er noget inde i os. Jeg tvivler med noget. Ej, det ser ikke sådan ud. Okay. Skal vi fortsætte opad, tror, eller hvad? Vi skal forsøge at se, om vi kan komme op. Der var vist en indgang herude foran. Skal vi have noget at spise her? Ja, man skal ikke gå her ind til at starte med, at der creeper og sådan noget herover. Ja, den har spottet mig. Gå væk med dig. Jeg løber bare væk. Det sagde du. Vi løber. De følger ikke efter os. Nej, de følger ikke efter os. Hvor er du henne?
Jeg er rundt om hjørnet, for jeg kan se alle mobsene, der følger efter dig. Vi skal se, om vi kan finde... Okay, der er en, der er spredt inden henne, hva? Hvor er du henne? Jeg kan ikke se dig. Oh, jeg er bare herover, Jens, bag dig. Ja, jeg løber. Au, fucking piskelet. Nej, sådan der spider. Okay, tak. Jamen der var også nogle nye mobs, ikke? Ja, jamen, vi skal se, om vi ikke kan finde dem. Der er en zombie herinde. Den er nok blevet lavet om til en illager. Det tror jeg godt, man kan spawne. Åh, der var en. Nej, det er kan også godt være, at de ikke spawner, fordi jeg ikke har serveren på. Hvad difficulty er serveren på? Øj, der er en debug command. Plejer der at være det? Åh, der var en her, der er en her. Yes. Yay! Hvad er det her? Hvad er det her? Jeg kan huske, hvad de hedder, men de der spøgelsesting, det finder vi ud af bagefter. Og ham der, han skyder med magi. Det er Ivox og Vexes, hedder de. Og den her ting, Jens, den kommer vi ind til senere. Den kommer vi til senere, den der. Det er nemlig den ting, du får, eller hovedsageligt får ved at gå herind, og den er voldsomt brugbar senere hen. Når vi engang skal skubbe her ned fra et bjerg. Dem der ikke også. De der spøgelser, de træls. Jeg kan ikke. Ej, og så er de bare gået ind igennem væggen. Ja, ui, vi kan komme højere op. Der er endnu flere etager. Hva? Herinde. Der er endnu flere etager. Det er en kæmpe stor, den her Jeg kan ikke finde ordet. Dungeon. Ej, men det er et sindssygt hus. Jo, men jeg mener, dem der ikke skyder med, den laver på jorden. Den der ikke skyder med magi, er den ene. Den, der skyder med magi, er den anden. Og den sidste er... det her, det er... Okay, Per er overrun. Kom at mig. Jeg mener, vi har set de tre mobs, der er. Der er de der to nye villager-type lignende ting. Og så har vi de der spøgelser. Nå, ja, så okay. Så vidt jeg ved, er det dem, der er. Ja, okay. Og det var, tror jeg, sådan cirka faktisk, hvad det der var herinde. Så skal vi ikke lige dræbe os selv, og så gå tilbage til det andet? Det gør vi. Slash kill. Jeg skal slash ill. Slash syg. Wow. Toggle downfall, og så kan vi... Jeg kan godt gå i game mode idéen og dumme alle ting. Du burde nok lige tage det der armor af. Okay, det næste vi skal se på. Spørgsmålet er, om vi skal gå... Spørgsmålet er, om vi skal tage det. Jo, lad os tage det her. Der er kommet nye enchants. Curse of Vanishing. Så hvis Per han lige tager den der, en af de der ting. Ja, jeg tager dem begge to. Og så står jeg lige, keep inventory fra nu, fordi det ødelægger ligesom lidt purposen ved det her. Okay. Inventory falls. Som I så, Per han har en hjelm, tager den lige på. Ja. Per han har en hjelm, den har Curse of Binding. Det vil sige, den binder sig til ham. Og du har en, hvad hedder det, Curse of Vanishing. Jeg kan ikke tage den af. Nej, du kan netop ikke tage en Curse of Binding hjelm af. Hvad mindre du dens durability ryger, eller render ud, eller du dør, tror jeg nok. Og Curse of Vanishing ting forsvinder, når du dør. Så Per... Ja. Kill Kasper. Min skovl. I kan se, der er ikke nogen skovl her nu, og hjelmen den ligger her sådan set stadigvæk. Jens. Jeg prøver at lade være, ja. Mit Minecraft crashed. GG! Og så er vi tilbage efter Per han lige crashed. Ja. Yeah. Fordi der er nogle crashes heri. Men vi snakkede om Curse of Binding og Curse of Vanishing. Pers skovl, den er væk. Den er her ikke. Jeg samlede alle ting op efter han crashed. Og I kan se, hans Curse of Binding ting, den er der stadigvæk. Mm. Men nu kan man godt få den af. Den eneste måde, du kan få den af og på, det er på den måde. Det er to rimelig uncommon ting, som de ikke, altså de er svære at finde items, der har dem, men du kan finde dem i helt almindelige loot ting, som du finder andet loot. Ja. Næste ting, der skal vi lige op af min voldsomt smukke hjemmebygget trappe her, jeg har lavet, fordi vi skal lige op på toppen af et bjerg og skubbe Per ud. Ej. Jo. Det er jo ikke fedt. Ja, der er en witch et eller andet sted. Ja, det kunne jeg godt høre. Jeg burde have lavet sådan en piston mechanism, der bare skubber, der bare når du gjorde et eller andet, så skubbede den der ud over. Men okay, som I sikkert så samlede Per den der Totem of Undying op, da han dræbte Evokeren, som den hedder. Vindicatoren, eller for lige at tage det der med mobsen, ikke også, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Vindicatoren er den af de der, eller den af de to vildelignende typer, der kun angriber dig med en økse.
Evokeren er den af de to villager-lignende typer, der angriber dig med magi, og Vex er de der spøgelser. Ja. Evokeren dropper en Totem of Undying. Det er den her. Og når du har den i hånden, enten i din offhand eller i dit mainhand, og man så gør sådan der, og Per han så er ved at falde ud over, så dør han ikke. Han tager faktisk literal ingen damage, fordi han får det igen. Præcis, og så kommer der sådan en rigtig flot animation. Ja, det er desværre kun en, en one-time use. Ja. Men den kan simpelthen beskytte dig. Ja, det er jo heldigt. Pissepraktisk. Mm. Det, og, ja. Så har vi simpelthen lige en sidste ting også, som jeg har med. Det er, vi skal lige end i min smukke hjemmelavede end-portal her. Ja. Vi kan bare blive hernede. Der er flere ting i end. En af dem er, som I sikkert ved, før i tiden, der virkede kort ikke i end. Det bliver garanteret slået ihjel af en drag lige om lidt. Det gør de nu. Maps virker i det end nu. Så nu kan du endelig mappe din ekspedition rundt omkring i end. Og som I sikkert ved, så for at komme tilbage igen, når man har slået Ender Dragon ihjel, det gider vi ikke lige gøre her, så skal man jo ind til portalen i midten af verden. Eller i midten af end. Det er jo lige heroppe i midten. Og når du har fået de der end gateways rundt omkring ud, så så vil de normalt kun spawne på øerne, der ligger omkring end, altså selve mainøen i end. Det gør de ikke længere. Der vil nu være random end, eller hvad hedder de, end gateways rundt omkring ude i verden. Sådan at du ikke er i pæde larmen. Sådan at du ikke har sådan nemt ved at fare vild mere. Ja, okay. Pissepraktisk. Spændende. Og det tror jeg cirka var det. Hvordan kommer vi hjem herfra, Per? Vi dræber os selv. Vi hopper ned her. Som altid. Slagskæde. Jeg laver den sjove måde. Jeg er i faldet ud af verden. Sådan der. Det tror jeg faktisk cirka var det. Der er noget, der er en masse bugfixes og sådan nogle små ting og sådan noget, men det er ikke ting, der er interessante for os. Nej. Nej. Så her nye mobs, nye lyde, nye ting, nye, ja, alt muligt lækkert. Ja, det er pissefedt. Det er pissefedt. 1.11 forventer vi kommer meget snart, har de sagt. Ja. Så glæder jeg. Glæder jeg. Snart. Og tusind tak, fordi I kiggede med. Tak, fordi I så med. Og som fedt vil sige, husk at smide en like og en kommentar og komme med noget feedback og... Alt det der. Og alt det der. Og så ses vi meget snart. Præcis.